Hey, man, hvorfor bruger jeg lige langt på at man bærer rundt og viser københavn? Hvorfor de her 4 deler med, når min røv er gul? Yeah, baby, det er dejligt, yeah. Hvad fuck sker der? Jeg kan blive af Budel. Men min rød kan mig peaceboy. Han er død ved Dolfgøl. Så er jeg hotelfan-agtig tyv. Gangster, I like to go on hot date with Pikachu and fucking min lille tiny her. Det håber jeg prøver nok det her i mig kasse, mand. Jeg fik sgu knalde hende, jeg kan ikke overprøve det, mand. Vent på, der kommer det fucking cops, mand, police. Hey, skjul det, mand. Lige din dealer, yeah, baby. Hey, hvad så loser der, mand? Gå hjem og så Big One, eller det synger mig. Because of you, for sådan, det kan sådan, men så, okay, hvad var du til Spice Nice, sygt, jeg giv nu, mand. Jeg rundt og sutter på folks boss, skal så hvad, mand, gangster. Lighter, mand, super yeah, baby. Forstå in the house, mand, mand, det der hul minder bare min. Baggrundsmusik. Digga. Man, hvorfor giver det for noget enhjørningsspam, der chiller ned trapperne? Hvad fuck sker der, man? Jeg pisser, mens jeg står. Hey! Jeg har just a nice story. Dit arbejde er sindssygt meget med noget. Hvor du synes en freestyle. Du selv fik min 8 miles. Skal du med en af de 10 hobbies. Du ånden der til TikTok. Jeg ikke vil begynde at ringe på hus. Og ringer over til at bo i Tunus. Jeg kender den skide søn. Han starter på det Frederikssøn. Skyder de fæs af med den gården. Giver den numsen på Pokémon. Når jeg kommer lige fra min klem. Jeg er sej. Hvor lavede du bobber på min tampon, man? Jeg tør fucking ikke tænke på, hvad der er med din ben. Det er et lærlige honey monster, man. Hey, hvad fuck sker der? Hey, man, jeg kan fucking ikke tale før, man. Hey, jeg ved det fucking ikke, man. Kan I se på den der sæde, eller så I skal fucking slå de fucking chest ihjel. De fucking tæpper, man. De fucking svin der. Hvad sker det? Bollej, min mand, han er fuck op, mand. Hey, hvad sker der for den tamper? Hey, hvad så skal vi udgøre? Yes, hey, baby, hvad fuck? Hey, yes, yeah.